Det kan også være, at man hellere vil hoppe en tur i vandet, men det er nok de færreste, der har lyst til en dukkert i det iskolde hav lige nu. Men om få minutter er dykkere på Kolding Havn klar til at hoppe i havnebassinet i et forsøg på at slå en verdensrekord. Og Svend Vilhelm Mikkelsen, du står på havnen. Fortæl os, hvad det er for en verdensrekord, de forsøger at slå. Jamen den rekord, man forsøger at slå, blandt andet her på havnen i Kolding i aften, den går simpelthen ud på, at så mange dykkere som muligt skal være i vandet på samme tid i hele Nordeuropa. Det er sådan, at lige nu der er der mødt over 30 dykkere frem her på havnen i Kolding i aften. Og præcis når klokken den er 20.09, så hopper alle de her dykkere ned i vandet. Og på samme tidspunkt, der hopper der dykkere i vandet i både Sverige og Norge og Finland og på Island. Og så vil de simpelthen sammen forsøge at slå rekorden. Hvor mange dykkere kan der være i vandet samtidig i hele Nordeuropa. Det er sådan, at man forsøgte også at slå rekorden sidste år, og der var der 2183 dykkere med i forsøget. I år, der forventer man, at over 3000 dykkere vil springe i havnen her kl. 20.09. Og Martin Pedersen, du er jo en af dem, der skal i vandet her lige om lidt. Og kan du prøve at fortælle mig, hvad er det, I gerne vil sætte fokus på med det her rekordforsøg? Jamen det er, at dykning kan også være noget anderledes noget. Det behøver ikke at være i de varme lande, hvor der er koralrev og fiskene er farvestrålende osv. Det kan lige så godt være her i Kolding Havn, hvor det faktisk også er rigtig, rigtig dejligt og spændende. Hvad er det, der er spændende ved vandet her i Danmark? Jamen det er jo netop, at vi har faktisk en rigtig bred vifte af fauna hernede. Det er ikke trist og gråt og koldt, som mange tænker omkring det. Vi har faktisk rigtig meget at gøre godt med hernede. Men lige nu der er vandet altså meget mørkt og sikkert også meget koldt. Hvorfor har du lyst til at hoppe ned i det vand? Jamen, det er jo sådan, at natdykning er jo lidt noget specielt noget, og det er specielt for mange af os. Det er netop det der med, at vi slukker for lyset, og så er det egentlig kun os og lyskejlen lige foran os, og det er en meget intens oplevelse. Men tak skal du have, og så må du vist også selv se at komme i gang. God dykning! Ja, det så temmelig koldt ud. Så håber vi bare, at de fik slået verdensrekorden. Tak til dig.